Jeg bliver ofte spurgt om aktivitetsbolde til hunde og katte, og hvad man kan gøre for at hænge dem fast på tøjet, uden at man skal sy i tøjet. Det kan man løse med magneter. Jeg har her en lille aktivitetsbold, som er både til hunde og katte. Jeg ved ikke, om man kan se det, men jeg har lagt en 20x10 mm powermagnet ind i bolden. Og det har jeg gjort ved at presse sammen her, og så virkelig bare jage den i med et tryk 16. Det er meget, meget vigtigt, at man vælger en magnet, som er så stor, så den ikke bare lige kan falde ud igen. Og det kan den altså ikke her. Så har jeg taget en 25x3 mm magnet til at putte ned i lommen. Og det, der så er tricket, det er, at de to er kraftige nok til at fange hinanden gennem selvfølgelig både tøjet, men også flere lag gummi. Så hvis jeg putter den her magnet ned i lommen, vil man kunne se, at den kan sidde fast her, og så kan man så rende rundt og lege med sin hund eller kat. God fornøjelse!